Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Hej, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. Hi, I'm Louise. Nice to meet you. In this series, you're going to learn basic Danish expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, you'll learn how to introduce yourself in Danish. There are only 2 sentences you need. Let's see how Danish people introduce themselves. Hi, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. Hi, I'm Louise. Nice to meet you. Hi, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. Start by saying, hi, jeg hedder. Then say your name. Hi, jeg hedder Louise. Finally say, hyggeligt at møde dig. Hi, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. And now let's see the same sentence in a different format. Goddag, jeg hedder Louise. Rart at møde dig. Hello, my name is Louise. Nice to meet you. Goddag, jeg hedder Louise. Rart at møde dig. So what has changed from the previous introduction? Let's take a closer look at these together. Hi has been substituted with an alternative greeting, goddag, Danish for hello or good day. In a formal setting, you would say your full name, but it is better just to use your first name when you're being introduced to new friends. The hyggeligt in hyggeligt at møde dig has been changed to rart. When you meet someone in a formal context, for instance at work, rart at møde dig would be the most appropriate greeting, while hyggeligt at møde dig is for when you're introduced to new friends. One more time. One way to introduce yourself in Danish is Hi, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. An alternative way to introduce yourself is Goddag, jeg hedder Louise. Rart at møde dig. Now it's time for Louise's insights. When you introduce yourself, it's a good habit to shake hands in Denmark. While rart at møde dig is slightly more formal than hyggeligt at møde dig, you don't need to worry too much about which one you use. If you use one of these sentences, Danish people are definitely going to be impressed. In the last lesson, you learned how to introduce yourself in Danish. In this lesson, you learn how to use good manners as you thank people. Er I klar? Are you ready? Lad os begynde. So let's start. There's several ways to thank someone, so let's start with the easiest. It is just one word. Tak. Tak. Tak means thank you. When you say thank you very much, you just need to add mange at the beginning. Mange tak. Mange tak. Mange means many, so mange tak is like saying many thanks. During the last lesson, we didn't really mention anything about formality in speech in Danish. However, there are some subtle differences in how we will be perceived by others. Tak is the more casual way to thank someone, while mange tak expresses more gratitude, so it's slightly more formal or polite. A longer and more formal phrase, which expresses a lot of gratitude, would be tusind tak skal du have. Here we've changed mange to tusind, which means thousand, and added skal du have, which literally means you shall have. Tusind tak skal du have. But how do you answer these expressions of gratitude? It's easy. There are basically 2 different ways to do it. The first is velbekomme. Velbekomme. Velbekomme literally means you are welcome. The other way to say you are welcome is the expression det var så lidt. Det var så lidt. Literally, this phrase means it was so little and is equivalent to don't mention it, but it's the most common and polite way to respond to someone thanking you. So when someone says tak to you, you can simply reply with velbekomme or det var så lidt. Now it's time for Louise's insights. If you're not sure about whether to use tak or mange tak, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Tak can be used with just about anyone, anywhere, and at any time. In the last lesson, you learn how to be grateful to people by saying tak. In this lesson, you learn some of the most common greetings used in Denmark. Er I klar? Are you ready? Så lad os begynde. So let's start.
The most used informal greeting is hi. Hi. Hi means hi. You can use it when you meet people and it can be used with anyone. But it isn't the only way to greet someone. We also have good day. Good day. It is a more time-specific greeting and is equivalent to hello. Literally, good day means good day. As a rule of thumb, you can use good day only during the daytime, from morning until evening. During the evening, we say god aften. God aften. Aften is Danish for evening, so god aften means good evening. Finally, in the mornings, we say god morgen. God morgen, which means good morning. God dag, god aften, and god morgen are used when we meet someone, but when we leave, we don't say these again. When parting ways for a long time, we usually say ha' det godt. Ha' det godt. Ha' det godt means be well, but a better translation is all the best. Finally, in Danish, we have an expression meaning see you. Vi ses. Vi ses. Now you can greet people in many different ways in Danish. Let's review them all again. When meeting friends or someone we don't know, hi or god dag. In the morning, god morgen. In the evening, god aften. When leaving for a long time, ha' det godt. When leaving and implying see you soon, vi ses. It's easy, isn't it? Now it's time for Louise's insights. In formal situations, Danish people commonly greet each other by shaking hands. On the other hand, if we meet someone we're very friendly with, no matter their gender, it's common to give hugs. Don't be afraid to try it out with your Danish friends. In this lesson, you're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking it in Danish, you will be sure that everyone will understand what you're saying, even if their answer is no. Here's the most common way to say it. Taler du engelsk? Taler du engelsk? Danish is a pretty straightforward language. We conjugate verbs based on time, which means we have the past, present, and infinitive. The question, taler du engelsk, translates as, are you speaking English? In Danish present tense, speaking is taler. The second word in the sentence, du, simply means you. And you probably recognize engelsk to be English. Taler du engelsk. To learn how to properly conjugate verbs like taler, please check out our absolute beginner series on danishclass101.com. You can find very detailed grammar lessons and resources there. Like English, there are many ways to ask this question. Let's look at another one that is also pretty similar to English. It's literally the equivalent of, can you speak English? Kan du tale engelsk? Kan du tale engelsk? Adding undskyld, excuse me, to the sentence would make it, undskyld, kan du tale engelsk? Undskyld, kan du tale engelsk? The responses you will receive could be one of these three. Ja, meaning yes. Ja. Lit, meaning a little. Lit. And nej, jeg kan ikke tale engelsk, meaning no, I don't speak English. Nej, jeg kan ikke tale engelsk. Since this last one is a negative statement, we need to say ikke before the verb tale. Notice also that the verb tale is slightly different than taler. Remember, the verb changes depending on the time it's in. We're now talking about the infinitive, since it's coupled with kan, which means can. Now it's time for Louise's insights. For those of you who don't just speak English, you can obviously use this question with any language you need. Danish people study other European languages at school, so maybe you will get lucky. Just substitute engelsk with italiensk for Italian, fransk for French, spansk for Spanish, tysk for German. In the last lesson, you learned the phrase undskyld, kan du tale engelsk, which means excuse me, do you speak English?
We mentioned the word undskyld, which means excuse me in Danish. In this lesson, you'll learn how to use undskyld and other words when you're apologizing in Danish. The common way to say excuse me is undskyld. Undskyld. You can use undskyld in formal situations, such as when you're ordering something in bars or restaurants. For example, undskyld, en kaffe tak. Excuse me, a coffee please. You can also use it when you're asking a question. Undskyld, hvor er Tivoli? Excuse me, where is Tivoli? You can also use undskyld to apologize for an action. Undskyld. Sometimes you'll hear Danes say sorry, which is a loan word from English, and it's often used as a quick apology amongst friends. Sorry. Another common apology is beklager, which means the same thing when you want to excuse yourself for an action. Beklager. Beklager. All of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry, but if you really want to apologize for something, it might be better to use a slightly longer phrase. That phrase is undskyld, det er virkelig ked af, and it means excuse me, I'm really sorry. And it can be used in both formal and informal situations. Undskyld, det er jeg virkelig ked af. First we have the familiar undskyld. Next, we insert the Danish pronoun for that, which is det. Then, er, which means am. This is followed by the pronoun jeg, which means I. Then we have virkelig, which means really. And finally, we have the phrase ked af, meaning sorry about. Undskyld, det er virkelig ked af. Now it's time for Louise's insights. If you accidentally bump into someone in Denmark, you might not get any response. But to be polite, you should either say undskyld or beklager. It is also common to use the exclamation "oh" before apologizing. Oh, undskyld. When learning a new language, we sometimes have a hard time with things like procrastination, discouragement, or failure. But don't panic. With a good strategy, you'll be able to overcome these difficulties. Are you ready to discover the four habits of successful learners? Number one, optimize your time. When learning a language, it's important to dedicate time to your studies regularly, even if sometimes it's difficult. You're busy with school, work, family, or friends, but you can spread out your learning throughout the day. Study whenever you have small gaps of time in your busy schedule. This can be when you're on the metro, on your lunch break, or while you're exercising. Our podcast learning format fits perfectly into your tight schedule. Number two, consistency with your chosen method. There are a lot of options when it comes to courses and learning materials. Switching from one method to another can confuse you and disrupt your progress. Focusing on one learning method will make a difference. Our method has been created and optimized by real teachers, so you can stick to it with confidence. Number three, use your language background. Many languages share some commonalities. You can find words that look or sound similar, or even share the same grammar structure. A little bit of language background will give you an edge while learning. Number four, study continuously. People are excited when they start learning a new language. The enthusiasm usually lasts until the first roadblock. This can lead to discouragement and procrastination. But don't burn yourself out. Learning a language is a marathon, not a sprint. Don't try to learn it all at once. Break things down into more digestible chunks. Learning step by step might feel slow, but it's an efficient way to learn a language. With patience, motivation, and good resources, you'll master the language. Remember, you can't learn a language overnight, but with motivation and these daily lessons, you'll be on the road to fluency. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Today, traditional classrooms are no longer the only or even best place to learn a new language. More and more people are finding that they can easily learn a language just about anywhere they have a few minutes of spare time, including their daily commute to work. According to the US Census Bureau, the average American spends over 50 minutes a day commuting to and from work, or over 300 hours a year. But rather than simply sitting in traffic and wasting the time, you can instead use your daily commute to literally learn a new language in just a few short months.
Our language learning program has specialized learning tools that you can use on your commute to and from the office to master a language in your spare time. What are some reasons traditional classroom settings just aren't the best option for most people in today's fast-paced world? Difficulty getting to and from class, learning on someone else's schedule, very expensive and may cost thousands of dollars to complete, can take years to finally complete classes and learn the language. The simple truth is the traditional classroom instruction is simply not a viable option for most people in today's very fast-paced, time-starved world. Now, let's examine how you can learn a language faster, more easily, and at far less expense than traditional classes, all during your commute to work and back home again. Three reasons your daily commute can help you master a language in the next year. On average, Americans spend more than 300 hours per year commuting. During the commute to and from work, over 6 hours a week is completely wasted. The time isn't used to help you reach any goals or objectives. But thanks to online language learning platforms with audiobooks and other resources that you can access during your commute, you can easily transform wasted time into progress toward learning a new language. With over 300 hours available annually, your daily commute could provide you with enough time to gain significant skills in a new language each and every year. Increase your earning potential while commuting to work. How would you like to transform all those spare commuting hours each week into more money for a new car, house, or even a dream vacation? According to research, someone making $30,000 per year can boost their annual income by $600 or more per year by learning a second language. Over the course of a lifetime, that's a significant amount. How? From work-at-home translation jobs to working overseas, there are many ways to leverage your second language into more money in your bank account. So instead of wasting your precious time, you can make your commute more productive and eventually profitable. The more languages you learn, the higher your income potential. Repetition is key to mastering a new language. Not sure if it's practical to learn another language while commuting to and from work each day? Well, not only is it possible, learning in your car on the way to and from work each day can actually help you learn and master any language quickly. The simple truth is that repetition is absolutely vital to truly internalizing and mastering any language. So, if you listen to audiobooks or even audio lessons on your commute to work, and then repeat the same lesson on your commute home, the information is more likely to be locked into your long-term memory. Our language learning program has been helping people learn and master language in the comfort of their home, during their daily commute, or any place they have a few spare minutes of time. Here are five features of our program that make it easy to learn a new language while commuting to and from work. First, the largest collection of audio lessons on the planet by native speaker instructors. Every single week, native speaker instructors create new audio lessons. All lessons are short, to the point, and guaranteed to improve your mastery of a language. Second, the word of the day. Simply exposing yourself to new information and vocabulary terms helps increase your fluency and mastery of your target language. So every single day, check out the word of the day and memorize it during your commute. It's a quick and easy way to boost your vocabulary every day. Third, daily dose mini lessons. Have a short commute to work but still want to make progress towards learning more than just vocabulary? Not a problem. Our daily dose mini lessons are 1 minute or less and are designed to improve your grammar, conversations, and pronunciation. Fourth, all content is available on a convenient mobile app. You don't need a PC or tablet to learn during your daily commute. Instead, all of our lessons, tools, and resources are available 24/7 via our mobile app. That means you can access all of our audio lessons and other tools during your commute to work or anytime you have a few spare minutes. Fifth, audiobooks and other supplemental resources. In addition to the world's largest online collection of HD audio lessons, our language learning program has audiobooks to enhance your understanding and make it more convenient than ever to learn a language during your commute. The average commute time of most Americans is over 300 hours each year, and it's the perfect opportunity to learn and master a new language. Use the dead time during your daily commute to learn a new language and potentially boost your lifetime earnings. Whatever your motivation, our language learning program has the tools and resources necessary to help you learn a new language each year during your commute to and from work.
So, if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. Hvad vil de gøre først? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Hvilken skjorte vil han købe? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. En mand er i en fastfoodrestaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. Hvilket sæt bestiller han? En mand er i en fastfoodrestaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker kl. 18. Vær så venlig at komme inden 17.30. Okay, tak skal du have. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest?
En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay. Tak skal du have. En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. Hvad bestiller manden? En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Hvilket billede kigger de på? En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. Hvad kom underviseren i den? Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var super i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var super i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter kl. 14. Så lad os mødes på caféen kl. 15 og se en film kl. 16. Okay. Hvornår skal de se en film? En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter kl. 14. Så lad os mødes på caféen kl. 15 og se en film kl. 16. Okay.
Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Tak for gaven. Kunne du tænke dig et stykke kage? Ja, tak. Her er et stort stykke. Mange tak. Det var så lidt. Undskyld. Må jeg komme forbi? Åh, undskyld. Står jeg i vejen? Det gør ikke noget. Tak. Hej. Jeg hedder Emma. Hvad hedder du? Jeg hedder William. Rart at møde dig. I lige måde. Velkommen til. Er du klar til at bestille? Ja. Må jeg bede om dagens suppe? Ja, tak. Hvad kunne du tænke dig at drikke til? Kan jeg få et glas vand? Ja, selvfølgelig. Ellers andet? Det var det hele. Tak. Hej. Hej. Hvordan går det? Det går godt. Hvad med dig? Det går også godt. You are at a train station where you're attempting to buy a ticket for the express train from a ticket machine. Which option should you choose to buy a ticket for the express train? Which option should you choose to buy a ticket for the express train? The option on the bottom left is for the express train. Lyntog. You are at a train station where you've just bought an express ticket. Which train car, row, and seat number are you in? Which train car, row, and seat number are you in? The ticket says that you're in train car number 1 in the 8th row in seat C. Vogn nummer 1, 8. række, plads C. You are at a train station where you're reading the train schedule for an express ticket that you've just bought. On which days are there no express trains running? On which days are there no express trains running? There are no express trains running on public holidays and the third Sunday of every month. Officielle helligdage, tredje søndag hver måned. You are on a platform at a train station where you're waiting for your train. Suddenly, a message appears on the display. What does the message on the display mean? What does the message on the display mean?
The display reads, "The next train will not stop." Det næste tog standser ikke. You are at a train station where you're looking for the best exit to catch a taxi. Which exit should you take to get to the taxi rank? Which exit should you take to get to the taxi rank? You should take the east exit in order to get to the taxi rank. Udgang øst. You just got a text message from your hotel's pickup service. What does the first number refer to? What does the first number refer to? The number in the text message refers to the customer code. Kundekode. You're checking out the hotel's facilities when you see a notice on a door. What does the notice mean? What does the notice mean? The notice reads, "Do not enter." Ingen adgang. You search online for the nearest bus service. What bus service does the page show? What bus service does the page show? The web page shows a free bus service. Gratis bus service. You're about to enter a small shop, but there's a handwritten note on the door. What does the message on the note mean? What does the message on the note mean? The note reads, "I'll be right back."
Jeg er straks tilbage. There's a national holiday coming up, and you notice that shops have special notices about having different opening hours. From when will the opening hours return to normal? From when will the opening hours return to normal? The notice says that the opening hours will be back to normal on January 7th. Den 7. januar. Want to completely understand everything in your target language? In this guide, you'll learn the top 10 ways to improve your listening skills with our lessons. Let's begin. Number 1. Take your very first lesson. The best way to practice listening is to just start listening. Expose yourself to native speakers as much as possible. So, access any audio or video lesson on the site and press the play button to get started. You can do the lessons on the site or on the app while you're on the go. Don't have an account? Don't worry. Just go to the sign-up page to create an account. It takes less than 30 seconds, and it's free. Then click on the play button on any lesson and start learning. Number 2. Slow the lesson down. Now, if a conversation is too fast for you, simply adjust the playback speed in the lesson control bar and listen to it again at a slower speed. This will help you understand every word. Another way to pick apart every word that you hear is read along as you listen. Just read along as you listen, and you'll never miss a word. You can read along with the lesson notes or lesson transcript that come with every lesson. The lesson notes give you the dialogue, the translations, and in-depth grammar tutorials. The lesson transcript is the full word-for-word transcript of everything you hear. You can also read along with the dialogue study tool, which gives you the line-by-line breakdown of the conversation, including the audio and translations. Number 4. Listen to the line-by-line breakdown with the very same dialogue study tool. What makes this tool so powerful is you can listen to each line individually and replay it as much as you want until you understand every single word. This is useful for mastering fast conversations that you would miss otherwise. Number 5. Listen to the dialogue track. The dialogue track gives you the conversation of that lesson in the target language only, no translations. And you have this tool in every audio lesson. Listen to it and see how much you can understand. Number 6. Download the dialogue tracks and make a playlist. This is a great immersion tactic. Download the tracks to your computer or mobile device. Then, play them on a loop to immerse yourself in the language and improve your listening skills. Each track is only about 10 to 30 seconds, so it won't take you long. Number 7. Play the vocabulary slideshow. You get the slideshow study tool with all of our audio lessons and vocabulary lists. Click on Start Slideshow, sit back, and listen. You can also play it on loop and immerse yourself in the language. Number 8. Get listening assignments from your Premium Plus teacher. You can also get assignments covering reading, writing, speaking, and even listening from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You can get a new one every week or anytime you're ready for a new one. Number 9, take the listening comprehension lessons. These lessons are designed to test your listening skills. You'll hear a dialogue in the target language, and based on the dialogue, you'll be asked to answer a question to check if you understood. There are no translations here, except for the subtitles. Read along with the subtitles to understand everything. Number 10, get even more lessons in the lesson library. If you want even more lessons, from absolute beginner level to advanced, then visit our lesson library.
You get instant access to all of the pathways and lessons that will help you master all areas of the language, including listening. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. In this video, you'll learn three reasons you're never too old to learn a language, and you'll also learn three ways our learning system can help people of all ages to study efficiently. Number one, seniors have better focus. Learning a new language in your 50s or 60s may actually be easier than learning as a teenager or young adult. More mature adults can better focus on the details necessary to master a new language. Older people are also often more dedicated to their goals and put more work into achieving them. Seniors are better able to focus on completing lessons and reaching goals. There are a lot of distractions out there these days for young people. There's everything from Facebook to Instagram and all the usual drama of daily life at work and at school. Seniors are typically less concerned with these kinds of things and are better at focusing on tasks until completion. This is extremely important for language study, where regular practice and attention to detail are key. Not only are you never too old to learn, you may have some advantages over younger learners. Our language learning program has a number of special tools to make learning a new language in your 50s or 60s easy. You'll use the same resources as a tech-savvy teenager. Number two, learning is vital to healthy and happy living. Learning is actually vital to your health. Doing things like playing word games, doing puzzles, and even using online platforms like Luminosity do help keep the mind nimble. But nothing compares to learning a second language in terms of health benefits for your mind. Learning another language may be one of the very best retirement hobbies you can pick up. You can also apply your second language knowledge when you travel. Number three, there are health benefits to learning new things after the age of 60. Learning a second language increases the number of neural pathways in the brain. Forging these new neural pathways helps you code and sort the new language you are learning. In addition, there are other brain health benefits associated with learning a new language. Here's a list of benefits bilingual people can enjoy. Higher overall general intelligence, better memory and memorization skills, better perception of surroundings, better focus, concentration, and attention to detail. So, in a very real way, learning a new language is one of the best and most practical retirement hobbies you can find because it helps protect against cognitive decline as you age. Now let's talk about how our language learning program has methods to make sure you can start learning in your 50s, 60s, and beyond. Number one, we have an intuitive, easy-to-use system. Learning in old age doesn't have to be hard or irritating. It can and should be fun. From your very first lesson, we'll make sure you're speaking fluently, every day. You can start and stop each lesson as many times as you want. Study when you want, where you want, and at the pace you decide. Number two, you'll find special tools to boost retention and performance. As we mature, learning to use the right tools is vital to getting jobs done fast and right. So we make it easier than ever to make learning in old age fun and rewarding with a wide range of tools to boost retention and performance, including spaced repetition flashcards, so you can learn vocab fast, line-by-line audio transcripts, so you can read along with each lesson, pronunciation and accent review, instructor lesson notes, review quizzes, 2,000 core words, enough for fluency. You are truly never too old to learn, with more than 20 tools and resources to help boost learning and performance. Number three, you'll get support every step of the way. Although you may never be too old to learn, it doesn't hurt to have a little help along the way. Our language learning system has helped thousands of seniors learn and master a new language with help and support at every step. We offer 24/7 assistance. Just send us an email. We have dedicated language experts standing by to help you with any problem or issue you may be experiencing. There is also instructor feedback.
have specific questions about a lesson or your progress, you can directly email instructors and get direct responses to any question you may have about your studies or lessons. Or try studying with your very own instructor. Members of our exclusive Premium Plus plan not only get a custom curriculum tailored to their very own goals, they also gain access to their very own language instructor. Learning in old age isn't just a luxury. It's crucial to helping avoid the onset of Alzheimer's, dementia, and other age-related cognitive issues. Specifically, learning another language helps increase overall intelligence and improve awareness, memory, and overall cognitive function. So, not only are you never too old to learn a new language for health reasons, it's a great way to meet new people and start adventures. If you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig, jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. Hvad bestiller manden? En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay. Tak skal du have. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay. Tak skal du have. Hej. Hej. Hvordan går det? Det går godt. Hvad med dig? Det går også godt. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var supert i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var supert i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Hvilket billede kigger de på? En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter klokken 14. Så lad os mødes på caféen klokken 15 og se en film klokken 16. Okay. Hvornår skal de se en film? En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter klokken 14. Så lad os mødes på caféen klokken 15 og se en film klokken 16. Okay. Hej, jeg hedder Emma. Hvad hedder du? Jeg hedder William. Rart at møde dig. I lige måde. How are your Danish listening skills? First you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Hvilken skjorte vil han købe? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. En mand er i en fastfoodrestaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. Hvilket sæt bestiller han? En mand er i en fastfoodrestaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til?
Cola, tak. Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag det skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. Hvad kom underviseren i den? Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag det skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. Tak for gaven. Kunne du tænke dig et stykke kage? Ja, tak. Her er et stort stykke. Mange tak. Det var så lidt. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. Hvad vil de gøre først? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. En lærer og en elev taler sammen. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? Jeg kunne ikke forstå alt i dagens time. Okay, har du nogle spørgsmål? Ja, jeg har en del. Har du tid nu? Jeg har lidt travlt lige nu. Kom til mit kontor i eftermiddag. Jeg er der fra kl. 13 til kl. 16. Okay, jeg kommer kl. 14. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? En lærer og en elev taler sammen. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? Jeg kunne ikke forstå alt i dagens time. Okay, har du nogle spørgsmål? Ja, jeg har en del. Har du tid nu? Jeg har lidt travlt lige nu. Kom til mit kontor i eftermiddag. Jeg er der fra kl. 13 til kl. 16. Okay, jeg kommer kl. 14. En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Hvad bestiller hun? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Undskyld. Må jeg komme forbi? Undskyld. Står jeg i vejen? Det gør ikke noget. Tak. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde venter på en mand. Hvor vil kvinden vente? Hej, jeg beklager, men jeg kommer til at blive 30 minutter forsinket. Okay, jeg vil vente på dig i caféen. Caféen? Hvor ligger den?
Den ligger ved siden af boghandlen. Der er et bageri tværs over for den. Okay. Hvor vil kvinden vente? En kvinde venter på en mand. Hvor vil kvinden vente? Hej, jeg beklager, men jeg kommer til at blive 30 minutter forsinket. Okay, jeg vil vente på dig i caféen. Caféen? Hvor ligger den? Den ligger ved siden af boghandlen. Der er et bageri tværs over for den. Okay. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad spiste kvinden til morgenmad? Jeg er sulten. Spiste du morgenmad? Ja, jeg gjorde, men jeg fik kun lidt. Hvad fik du at spise? Jeg fik yoghurt og kaffe. Det er for lidt. Du burde have brød eller frugt til. Hvad spiste kvinden til morgenmad? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad spiste kvinden til morgenmad? Jeg er sulten. Spiste du morgenmad? Ja, jeg gjorde, men jeg fik kun lidt. Hvad fik du at spise? Jeg fik yoghurt og kaffe. Det er for lidt. Du burde have brød eller frugt til. Velkommen til. Er du klar til at bestille? Ja. Må jeg bede om dagens suppe? Ja, tak. Hvad kunne du tænke dig at drikke til? Kan jeg få et glas vand? Ja, selvfølgelig. Ellers andet? Det var det hele. Tak. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde er i et stormagasin. Hvilken sal tager hun op på? Undskyld mig, hvor er børnetøjet? Det er på 5. og 6. sal. Har I også babytøj? Ja, vi har en del babytøj på 6. sal. Tusind tak. Jeg tager dig op og kigger. Hvilken sal tager hun op på? En kvinde er i et stormagasin. Hvilken sal tager hun op på? Undskyld mig. Hvor er børnetøjet? Det er på 5. og 6. sal. Har I også babytøj? Ja, vi har en del babytøj på 6. sal. Tusind tak. Jeg tager dig op og kigger. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor gammel er manden nu? Du har fødselsdag meget snart. Ja, i overmorgen. Hvor gammel bliver du? Jeg bliver 60 år gammel. Tillykke. Lad os fejre det. Tusind tak. Jeg er meget taknemmelig. Hvor gammel er manden nu? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor gammel er manden nu? Du har fødselsdag meget snart. Ja, i overmorgen. Hvor gammel bliver du? Jeg bliver 60 år gammel. Tillykke. Lad os fejre det. Tusind tak. Jeg er meget taknemmelig. En kvinde leder efter tøj i en butik. Hvad køber hun? Jeg kan både lide den blå og den hvide nederdel. Ja, den hvide nederdel sælger godt. Den blå er en lille smule dyr. Nå ja, men den klæder dig. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg køber den hvide.
Okay, tusind tak. Hvad køber hun? En kvinde leder efter tøj i en butik. Hvad køber hun? Jeg kan både lide den blå og den hvide nederdel. Ja, den hvide nederdel sælger godt. Den blå er en lille smule dyr. Nå ja, men den klæder dig. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg køber den hvide. Okay, tusind tak. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? Festen finder sted i morgen. Hvem kommer til festen? Vi to. To af mine venner og læreren. Det giver 5. Og læreren kommer med sin kone. Okay. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? Festen finder sted i morgen. Hvem kommer til festen? Vi to. To af mine venner og læreren. Det giver 5. Og læreren kommer med sin kone. Okay. En kvinde har købt en seng. Hvor vil hun stille den? Denne seng er stor. Ja, jeg kan ikke stille den ved døren. Lad os stille den i den ene ende af værelset. Skal vi stille den i midten? Nej, lad os stille den i hjørnet. Okay, det lyder godt. Kan du hjælpe mig med at løfte den? Hvor vil hun stille den? En kvinde har købt en seng. Hvor vil hun stille den? Denne seng er stor. Ja, jeg kan ikke stille den ved døren. Lad os stille den i den ene ende af værelset. Skal vi stille den i midten? Nej, lad os stille den i hjørnet. Okay, det lyder godt. Kan du hjælpe mig med at løfte den? Above. Over. Over. Accident. Ulykken. Ulykken. Accountant. Revisor. Revisor. Address. Adresse. Adresse. Adult. Voksen. Voksen. Afraid. Bange. Bange. After. Efter. Efter. Afternoon. Eftermiddag. Eftermiddag. Agenda. Dagsorden. Dagsorden. Air. Luft. Luft. Air conditioner. Klimaanlæg. Klimaanlæg. Airplane. Flyvemaskine. Flyvemaskine. Airport. Lufthavn. Lufthavn. Alcohol. Alkohol. Alkohol. Allergy. Allergi. Allergi. Alphabet. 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 Always. Altid. Altid. Amusement park. Forlystelsespark. Forlystelsespark. Angry. Sur. Sur. Animal. Dyr. Dyr. Animation. Tegnefilm. Tegnefilm.
Ankle. Ankel. Ankel. Annoying. Irriterende. Irriterende. Svar. Svar. Ant. Myre. Myre. Antarctica. Antarktis. Antarktis. Apartment. Lejlighed. Lejlighed. Apologize. Undskylde. Undskylde. Appetizer. Appetitvækker. Appetitvækker. Apple. Æble. Æble. Apricots. Aprikos. Aprikos. April. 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 Archipelago. Øgruppe. Øgruppe. Architect. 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 Argentina. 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 Arm. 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 Arrive. Ankomme. Ankomme. Art. Kunst. Kunst. Artist. Kunstner. Kunstner. Ask. Spørge. Spørge. Asthma. Astma. Astma. Athlete. Atlet. Atlet. ATM. Hæveautomat. Hæveautomat. Attend. Deltage i timer. Deltage i timer. August. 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 Aunt. Tante. Tante. Australia. Australien. Australien. Autumn. Efterår. Efterår. Awesome. Fantastisk. Fantastisk. Baby. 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 Back. Ryg. Ryg. Backpack. Rygsæk. Rygsæk. Backyard. Baghave. Baghave. Bad. Dårlig. Dårlig. Bag. Pose. Pose. Bakery. Bageri. Bageri. Ball. Bolt.
Bold. Banana. Banan. Banan. Bandage. Plaster. Plaster. Bank. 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 Bar. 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 Barley. Thick. Thick. Basil. Basilicum. Basilicum. Basketball. Basket. Basket. Bat. Flagermus. Flagermus. Bath. Bell. Bell. Bathe. Bad. Bad. Bathroom. Badeværelse. Badeværelse. Battery. Batteri. Batteri. To be. Være. Være. Be born. Blive født. Blive født. Be late. Komme for sent. Komme for sent. Beach. Strand. Strand. Bean sprout. Bønnespir. Bønnespir. Bear. Bjørn. Bjørn. Beautiful. Smuk. Smuk. Become. Blive. Blive. Bed. Seng. Seng. Bedroom. Soveværelse. Soveværelse. Bi. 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 Beef. Oksekød. Oksekød. Beer. Øl. Øl. Before. Før. Før. Beige. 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 Bell peppers. Peberfrugt. Peberfrugt. Belly. Mave. Mave. Belt. Bælte. Bælte. Bench. Bænk. Bænk. Besides. Desuden. Desuden. Beverage. Drikkevarer. Drikkevarer. Bicycle. Cykel. Cykel. Big. Stor. Stor. Bill. Regning. Regning. Bird. Fugl. Fugl. Birth. Fødsel.
Fødsel. Birthday. Fødselsdag. Fødselsdag. Bitter. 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 Black. Sort. Sort. Blackboard. Tavle. Tavle. Blanket. Tæppe. Tæppe. Blood. Blod. Blod. Blouse. Bluse. Bluse. Blue. Blå. Blå. Blueberries. Blåbær. Blåbær. Boat. Bill. Bill. Body. Krop. Krop. Book. Bow. Bow. Boring. Kedelig. Kedelig. Bottle. Flaske. Flaske. Bottom. Bund. Bund. Boxing. Boxning. Boxning. Boy. Dreng. Dreng. Boyfriend. Kæreste. Kæreste. Brain. Hjerne. Hjerne. Brave. Modig. Modig. Brazil. Brasilien. Brasilien. Bread. Brød. Brød. Breakfast. Morgenmad. Morgenmad. Bridge. Bro. Bro. Bright. Lyse. Lyse. Broccoli. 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 Brown. Brun. Brun. Brush. Børste. Børste. Brush. Børste. Børste. Buffalo. Thistle. Thistle. Bug. Insect. Insect. Bygning. Bygning. Bus. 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 Bus stop. Busstoppested. Busstoppested. Bush. Busk. Busk. Business. Forretning. Forretning. Business card. Visitkort. Visitkort. Business person. Forretningsperson. Forretningsperson. Busy.
Travl. Travl. Butter. Smør. Smør. Butterfly. Sommerfugl. Sommerfugl. Button. Knap. Knap. Buy. Købe. Købe. Buy. Med. Med. Buy. Farvel. Farvel. Cabbage. Kål. Kål. Calendar. Kalender. Kalender. Call. Ringe. Ringe. Calm. Rolig. Rolig. Camera. Kamera. Kamera. Can. Kunne. Kunne. Canada. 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 Cancel. Aflyse. Aflyse. Candy. Slik. Slik. Car. Bil. Bil. Card. Kort. Kort. Carpenter. Tømrer. Tømrer. Carpet. Gulvtæppe. Gulvtæppe. Carrots. Gulerod. Gulerod. Cartoon. Tegneserie. Tegneserie. Cash. Kontant. Kontant. Cashew nut. Cashew nut. Cashew nut. Castle. Slot. Slot. Cat. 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 Cauliflower. Blomkål. Blomkål. Caution. Forsigtig. Forsigtig. Celebrate. Fejre. Fejre. Celery. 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 Cell phone. Mobiltelefon. Mobiltelefon. Chair. Stol. Stol. Champion. Mester. Mester. Change. Forandre. Forandre. Channel. Kanal. Kanal. Cheap. Billig. Billig. Cheek. Kind. Kind. Cheer. Hæppe. Hæppe. Cheese.
Ost. Ost. Cheetah. Gepard. Gepard. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Chef. Kok. Kok. Cherry. Kirsebær. Kirsebær. Chest. Bryst. Bryst. Chicken. Kylling. Kylling. Child. Barn. Barn. Chili pepper. Chili pepper. Chili pepper. China. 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 Chocolate. Chokolade. Chokolade. Chopsticks. Spisepinde. Spisepinde. Church. Kirke. Kirke. Cigar. Cigar. City. By. By. Clam. Musling. Musling. Class. Klasse. Klasse. Classmate. Klassekammerat. Klassekammerat. Classroom. Klasseværelse. Klasseværelse. Clean. Ren. Ren. Clear. Klar. Klar. To clear up. Klar op. Klar op. Clerk. Kassedame. Kassedame. Clock. Ur. Ur. Close. Lukke. Lukke. Close. Tit. Tit. Closet. Skab. Skab. Cloth. Stuff. Stuff. Clothes. Toy. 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 Cloud. Sky. Sky. Cloudy. Skyet. Skyet. Coat. Frakke. Frakke. Cockroach. Kakelak. Kakelak. Coffee. Kaffe. Kaffe. Coin. Mønt. Mønt. Cold. Kold. Kold. College. Universitet. Universitet. Color.
Farve. Farve. Come. Komme. Komme. Comedy. Komedie. Komedie. Commute. Pendle. Pendle. Company. Firma. Firma. Company worker. Virksomhedsansat. Virksomhedsansat. Competition. Konkurrence. Konkurrence. Computer. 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 Concert. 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 Conditioner. Balsam. Balsam. Confirm. Bekræfte. Bekræfte. Confused. Forvirret. Forvirret. Construction worker. Bygningsarbejder. Bygningsarbejder. Convenience store. Dagligvarebutik. Dagligvarebutik. Convert. Veksle penge. Veksle penge. Cook. Lave mad. Lave mad. Cook. Kok. Kok. Cool. Kølig. Kølig. Corn. Majs. Majs. Corner. Hjørne. Hjørne. Correct. Rette. Rette. Country. Land. Land. Cousin, brother. Fætter. Fætter. Cow. Ko. Ko. Coworker. Kollega. Kollega. Crab. Krabbe. Krabbe. Credit card. Kreditkort. Kreditkort. Crocodile. Krokodille. Krokodille. Crowded. Overfyldt. Overfyldt. Cry. Græde. Græde. Cucumbers. Tomat. Tomat. Cup. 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 Curtains. Gardin. Gardin. Customer. Kunde. Kunde. Customs. Tol. Tol. Cut. Skære. Skære. Cute. Nuttet. Nuttet.
Cycling. Cykling. Cykling. Dance. Danse. Danse. Dangerous. Farlig. Farlig. Dark. Mørke. Mørke. Date. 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 Dato. Dato. Daughter. Datter. Datter. Day. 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 Deaf. Do. Do. Debit card. Betalingskort. Betalingskort. December. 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 Deep. Dyb. Dyb. Dear. Dårdyr. Dårdyr. Delicious. Lækker. Lækker. Dentist. Tandlæge. Tandlæge. Deodorant. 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 Desert. Ørken. Ørken. Designer. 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 Desk. Skrivebord. Skrivebord. Dessert. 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 Diktat. Diktat. Dictionary. Ordbog. Ordbog. Die. Dø. Dø. Difficult. Svært. Svært. Dining room. Spisestue. Spisestue. Dinner. Aftensmad. Aftensmad. Directions. Retninger. Retninger. Dirt. Jord. Jord. Dirty. Beskidt. Beskidt. To discount. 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 Disgusting. Ulækker. Ulækker. Dissatisfied. Utilfreds. Utilfreds. Do. Gør. Gør. Doctor. Medicinsk læge. Medicinsk læge. Dog. Hund. Hund. Dolphin. Delfin. Delfin. Door. Der. Der. Down. Ned. Ned. Draw.
Tegne. Tegne. Drawer. Skuffe. Skuffe. Dress. Kjole. Kjole. Drink. Drikke. Drikke. Drinking glass. Drikkeglas. Drikkeglas. Drive. Køre. Køre. Driver. Chauffør. Chauffør. Drought. Tørke. Tørke. Duck. En. En. Dull. Kedelig. Kedelig. Ear. Øre. Øre. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Learning to carry a conversation is vital to mastery of any language. Even beginners can quickly learn conversational language well enough to carry on real conversations with native speakers. Of course, beginners won't be able to carry a conversation the same way they could in their native language. But just knowing a few tips, like which questions to ask to keep a conversation going, are all you need to speak and interact with real native speakers. Before we get to specific suggestions, let's first take a closer look at how having real conversations in your target language is so vital to your mastery of the language. Communicating with other people is the very point of language, and conversation comes easily in our native tongue. For beginners, or anyone learning a new language, conversations aren't easy at all, and even simple greetings can be intimidating and awkward. Nothing kills a conversation faster than long periods of awkward silence, so you need practice and specific strategies to avoid them. When you know what to say to keep a conversation going, communication becomes much easier, and you make a better impression on your listener. Nothing will help you learn to speak a language faster and truly master the language than having real conversations with native speakers. Conversations quickly expose you to slang, cultural expressions, and vocabulary that force you to absorb and assimilate information faster than any educational setting. And that's a great thing. But how can you possibly have real conversations with real people if you're just starting out? Here are three proven methods that even beginners can quickly use to learn conversational language to make a great impression and avoid awkward silences. First, ask questions to keep a conversation going. For beginners and even more advanced speakers, the key is to ask questions to keep a conversation going. Of course, they can't be just random questions, or else you may confuse the listener. But by memorizing a few key questions and the appropriate time to use them, you can easily carry a conversation with minimal vocabulary or experience. And remember, the more conversations you have, the quicker you will learn and master the language. Second, learn core vocabulary terms as quickly as possible. You don't need to memorize thousands of words to learn conversational language. In fact, with just a couple hundred words, you could have a very basic conversation. And by learning maybe 1,000 to 2,000 words, you could carry a conversation with a native speaker about current events, order in restaurants, and even get directions. To help you get started with this, check out our 2,000 common words, also known as our core list. These 2,000 words are all you need to learn to speak fluently and carry a conversation with a native speaker. Third, study video or audio lessons that you can play and replay again and again. If you want to know how to carry on a conversation, then you need exposure to native speakers, and the more, the better. Studying video or audio lessons is ideal because they provide contextualized learning in your native language, and you can play them again and again until you achieve mastery.
Our instructors have created more than 2,500 video and audio lessons that you can play over and over. And the best part is, they don't just teach you vocabulary and grammar. They are designed to help you learn to speak and teach you practical everyday topics like shopping, ordering, and more. Although it may seem intimidating for a beginner, the truth is that it's very easy to learn conversational language. Just learn a few core vocabulary terms and which questions to ask to keep a conversation going. Our language learning program has the world's largest online collection of video and audio lessons by real instructors, plus tons of advanced tools to help you learn to speak and carry on a conversation quickly. Just a little practice and exposure to real conversations or lessons is all it really takes. So, if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste 3 år, og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget støt over de sidste 3 år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf. Den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja, men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øge vores salg. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste 3 år, og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget støt over de sidste 3 år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf. Den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja, men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øge vores salg. En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens policer. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlig morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlig morgenmedlemmer? Tidlig morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår. Så tidlig morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde? Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscenteret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscenteret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscenteret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagene, men hele dagen i weekenden? Desværre, herre, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. Hvilken type medlemskab vil han vælge?
En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens policer. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlig morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlig morgenmedlemmer? Tidlig morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra klokken 6 til klokken 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra klokken 18 til klokken 23 om aftenen. Jeg forstår. Så tidlig morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde? Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscenteret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscenteret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscenteret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagene, men hele dagen i weekenden? Desværre, herre, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brochurerne til printningsstadiet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer 3 designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os 2 uger mere for at klargøre det stadie. Okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brochurerne til printningsstadiet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer 3 designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os 2 uger mere for at klargøre det stadie. Okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke 2 sæder fik hun? Det Kongelige Teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have 2 billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke 2 sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få 2 sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogen bestemte ønsker? Har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, 3 sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så rummet er relativt lille.
Jeg tror, de vil kunne nyde stykket, selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. Hvilke to sæder fik hun? En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke to sæder fik hun? Det Kongelige Teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have to billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke to sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få to sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogen bestemte ønsker? Har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, tre sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket, selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. En mand og en kvinde taler sammen omkring forberedelserne til en præsentation, de skal lave i morgen på arbejdet. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? Okay, jeg tror, vi er næsten klar til præsentationen i morgen. Kun nogle få ting tilbage. Mødet starter klokken 9 præcist, så kunne du dobbelttjekke møderummet i dag? Jep, jeg har allerede tjekket rummet. Okay, supert. Bekræftede du, at projektoren virkede okay? Og jeg havde tænkt mig at tjekke projektoren i morgen tidlig, når jeg havde min bærbar. Nej, vi skal have den tjekket i dag. Vi har ikke tid til at håndtere det i morgen tidlig, hvis der skulle være et problem. Så sørg for at tjekke projekterne i dag. Det er det vigtigste, okay? Skal ske. Og har du lavet kopier af de der handouts? Fru Jensen laver dem lige nu. Lad os se, hvad ellers... Åh, tjekker du whiteboardet? Ja, jeg gjorde. Sommetider har markørerne ikke nok blik i dem. Fik du en chance for at tjekke dem? Ikke endnu, men jeg vil sørge for at gøre det senere. Ja, vær så venlig at sørge for at gøre det i dag. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? En mand og en kvinde taler sammen omkring forberedelserne til en præsentation, de skal lave i morgen på arbejdet. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? Okay, jeg tror, vi er næsten klar til præsentationen i morgen. Kun nogle få ting tilbage. Mødet starter klokken 9 præcist, så kunne du dobbelttjekke møderummet i dag? Jep, jeg har allerede tjekket rummet. Okay, supert. Bekræftede du, at projektoren virkede okay? Og jeg havde tænkt mig at tjekke projektoren i morgen tidlig, når jeg havde min bærbar. Nej, vi skal have den tjekket i dag. Vi har ikke tid til at håndtere det i morgen tidlig, hvis der skulle være et problem. Så sørg for at tjekke projekterne i dag. Det er det vigtigste, okay? Skal ske. Og har du lavet kopier af de der handouts? Fru Jensen laver dem lige nu. Lad os se, hvad ellers... Åh, tjekker du whiteboardet? Ja, jeg gjorde. Sommetider har markørerne ikke nok blik i dem. Fik du en chance for at tjekke dem? Ikke endnu, men jeg vil sørge for at gøre det senere. Ja, vær så venlig at sørge for at gøre det i dag. En mand og en kvinde er ved at vælge et hotel. Hvilket hotel vælger de? Vi er nødt til at finde et hotel til næste måneds rejse. Okay, lad os tjekke det på nettet. Ocean Hotel er tæt på stranden. Der står her, at det er $120 per nat per person. Og man får morgenbuffet med. Hvad med Pine Hotel? Det er $80 per nat. Jeg vil ikke spilde for mange penge på overnatninger. Men Pine Hotel er langt fra stranden og centrum, og der står, at man skal betale for internet. Hvad med Sunrise Hotel? Normalt der koster den $140 per nat, men de kører en kampagne lige nu, og vi kan overnatte for $90 per nat. Det ligger midt imellem stranden og centrum, plus der er gratis internet. Det lyder godt. Åh, vent. Der står her, at det kun gælder i næste uge. Åh, det så jeg ikke. Så hvad med det her sted? Royal Hotel. Det ligger i midten af centrum, og det koster $100 per nat. Værelset ser ikke så pænt ud, men de har gratis internet.
Godt, lad os booke den. Åh, den er allerede fuldt booket. Øv, så synes jeg, den første var bedst. Er den fuld? Nej, det er den ikke. Supert. Hvilket hotel vælger de? En mand og en kvinde er ved at vælge et hotel. Hvilket hotel vælger de? Vi er nødt til at finde et hotel til næste måneds rejse. Okay, lad os tjekke det på nettet. Ocean Hotel er tæt på stranden. Der står her, at det er $120 per nat per person, og man får morgenbuffet med. Hvad med Pine Hotel? Det er $80 per nat. Jeg vil ikke spilde for mange penge på overnatninger. Men Pine Hotel er langt fra stranden og centrum, og der står, at man skal betale for internet. Hvad med Sunrise Hotel? Normalt der koster den $140 per nat, men de kører en kampagne lige nu, og vi kan overnatte for $90 per nat. Det ligger midt imellem stranden og centrum, plus der er gratis internet. Det lyder godt. Åh, vent. Der står her, at det kun gælder i næste uge. Åh, det så jeg ikke. Så hvad med det her sted? Royal Hotel. Det ligger i midten af centrum, og det koster $100 per nat. Værelset ser ikke så pænt ud, men de har gratis internet. Godt, lad os booke den. Åh, den er allerede fuldt booket. Øv, så synes jeg, den første var bedst. Er den fuld? Nej, det er den ikke. Supert. En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej, der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i 4 sektioner. Og der skal være 4 mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Okay, og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt 2 borde sammen og stil dem i 4 rækker. Hvordan vil de arrangere bordene? En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej, der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i 4 sektioner. Og der skal være 4 mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Okay. Og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt 2 borde sammen og stil dem i 4 rækker. En mand og en kvinde taler om kontorartikler. Hvad bestiller manden? Du er nødt til at tjekke bestanden af vores kontorartikler og bestille de ting, vi mangler en gang om måneden. Lad os tjekke det sammen denne gang med denne tjekliste. Tak. Lad os starte med papiret. Det ser ud til, at der kun er en kasse tilbage. Vi bruger masser af papir hver dag, så lad os bestille 2 kasser mere. Okay. Printeren er løbet tør for farveblæk. Skal vi bestille det? Åh, det er ikke noget problem, fordi vi udskriver ikke dokumenter i farver. Åh, det gør I ikke. Okay. Det ser ud til, at nogle af whiteboardpindene er ved at løbe tør for blik. Ja, de skal udskiftes. Vi får en rabat, hvis vi bestiller et sæt med 5 tusser, så lad os gøre det. Okay. Åh, og kan du bestille en mus på samme tid? Min mus virker, som om den er langsom til at reagere. Tja, jeg tror, det er, fordi batteriet er ved at løbe tørt. Lad os tjekke batteribestanden og bestille dem, hvis vi ikke har mange tilbage. Selvfølgelig. Tja, vi har 3 batterier her. Du kan tage 2 til din mus, men køb en pakke med 6 batterier til at erstatte dem. Hvad bestiller manden?
En mand og en kvinde taler om kontorartikler. Hvad bestiller manden? Du er nødt til at tjekke bestanden af vores kontorartikler og bestille de ting, vi mangler en gang om måneden. Lad os tjekke det sammen denne gang med denne tjekliste. Tak. Lad os starte med papiret. Det ser ud til, at der kun er en kasse tilbage. Vi bruger masser af papir hver dag, så lad os bestille 2 kasser mere. Okay. Printeren er løbet tør for farveblik. Skal vi bestille det? Åh, det er ikke noget problem, fordi vi udskriver ikke dokumenter i farver. Åh, det gør I ikke. Okay, det ser ud til, at nogle af whiteboardpindene er ved at løbe tør for blik. Ja, de skal udskiftes. Vi får en rabat, hvis vi bestiller et sæt med 5 tusser, så lad os gøre det. Okay. Åh, og kan du bestille en mus på samme tid? Min mus virker, som om den er langsom til at reagere. Tja, jeg tror, det er, fordi batteriet er ved at løbe tørt. Lad os tjekke batteribestanden og bestille dem, hvis vi ikke har mange tilbage. Selvfølgelig. Tja, vi har 3 batterier her. Du kan tage 2 til din mus, men køb en pakke med 6 batterier til at erstatte dem. En kvinde spørger en mand i turistinformationen om, hvordan man kommer til lufthavnen. Hvor går hun hen næst? Undskyld mig, jeg vil gerne ud til lufthavnen. Vil du være så venlig at fortælle mig, hvordan jeg kommer derud? Selvfølgelig. Der er et par måder at komme derud på. Hvis du tager det om bus nummer 1, så tager det omkring 1,5 time ud til lufthavnen. Men det er den billigste måde. Hvis du tager det om bus nummer 2, så tager det omkring 50 minutter, fordi den er direkte. Men der er kun 1 i timen. Den er en smule dyrere. Okay, forstået. Hvad med taxier? Ja, der er en taxaholdeplads foran turistkontoret, og det tager omkring 1,5 time. Men det kommer til at blive meget dyrere end busserne, fordi de tager der motortrafikvejen, og de opkræver ekstra for stor bagage. Åh, det forventede jeg ikke. Det er for dyrt for mig. Forresten, har du købt noget ved shoppingpladsen under opholdet? De tilbyder gratis shuttle service fra pladsen til lufthavnen for kunder, der har foretaget et køb. Wow, det vidste jeg ikke. Det har jeg ikke endnu, men jeg vil købe souvenirs alligevel. Så kan du bruge den. Hvor går hun hen næst? En kvinde spørger en mand i turistinformationen om, hvordan man kommer til lufthavnen. Hvor går hun hen næst? Undskyld mig, jeg vil gerne ud til lufthavnen. Vil du være så venlig at fortælle mig, hvordan jeg kommer derud? Selvfølgelig. Der er et par måder at komme derud på. Hvis du tager det om bus nummer 1, så tager det omkring 1,5 time ud til lufthavnen. Men det er den billigste måde. Hvis du tager det om bus nummer 2, så tager det omkring 50 minutter, fordi den er direkte. Men der er kun 1 i timen. Den er en smule dyrere. Okay, forstået. Hvad med taxier? Ja, der er en taxaholdeplads foran turistkontoret, og det tager omkring 1,5 time. Men det kommer til at blive meget dyrere end busserne, fordi de tager der motortrafikvejen, og de opkræver ekstra for stor bagage. Åh, det forventede jeg ikke. Det er for dyrt for mig. Forresten, har du købt noget ved shoppingpladsen under opholdet? De tilbyder gratis shuttle service fra pladsen til lufthavnen for kunder, der har foretaget et køb. Wow, det vidste jeg ikke. Det har jeg ikke endnu, men jeg vil købe souvenirs alligevel. Så kan du bruge den. En kvinde og en leverandør taler over telefonen. Hvad kommer kvinden til at modtage først? Jeg har brug for dig til at lave og levere nogle flere trøjer i tide til udsalget i næste måned. Okay, hvad har du brug for? Vi har brug for 1000 enheder af røde trøjer i small og 400 enheder af røde trøjer i medium. Og vi har også brug for 600 enheder grønne trøjer i small og 200 enheder grønne trøjer i medium ved udgangen af denne måned. Røde og grønne trøjer. Faktisk så er vi ved at løbe tør for grønt garn, og vi er nødt til at få det fra en anden leverandør. Vi vil lave de røde trøjer først. Nej. Vi er nødt til at levere de røde og de grønne trøjer sammen. Venligst lav så mange grønne trøjer som muligt. Okay. Jeg tror, vi kan lave 200 enheder af grønne trøjer. Hvilken størrelse har du brug for først? Vi har brug for de små først. Jeg er ked af den korte varsel, men vi har virkelig brug for din hjælp. Okay, vi vil gøre vores bedste. Vi vil levere de grønne trøjer, vi kan, sammen med alle de røde trøjer. Hvad kommer kvinden til at modtage først? En kvinde og en leverandør taler over telefonen. Hvad kommer kvinden til at modtage først? Jeg har brug for dig til at lave og levere nogle flere trøjer i tide til udsalget i næste måned.
Okay, hvad har du brug for? Vi har brug for 1000 enheder af røde trøjer i small og 400 enheder af røde trøjer i medium. Og vi har også brug for 600 enheder grønne trøjer i small og 200 enheder grønne trøjer i medium ved udgangen af denne måned. Røde og grønne trøjer. Faktisk så er vi ved at løbe tør for grønt garn, og vi er nødt til at få det fra en anden leverandør. Vi vil lave de røde trøjer først. Nej. Vi er nødt til at levere de røde og de grønne trøjer sammen. Venligst lav så mange grønne trøjer som muligt. Okay, jeg tror vi kan lave 200 enheder af grønne trøjer. Hvilken størrelse har du brug for først? Vi har brug for de små først. Jeg er ked af den korte varsel, men vi har virkelig brug for din hjælp. Okay, vi vil gøre vores bedste. Vi vil levere de grønne trøjer, vi kan, sammen med alle de røde trøjer. Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Det virker ikke, som om der er en, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. Hvilken lejlighed vælger de? Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Det virker ikke, som om der er en, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. En mand er ved at lave en reservation på et hotel. Hvilket værelse kommer han til at bo i? Seaside Hotel, hvad kan I hjælpe dem med? Hej, jeg vil gerne overnatte en nat fra den 22. september. Ja, så gerne. En nat fra den 22. september. Til hvor mange? 2. Skal det være et ryger- eller ikke-rygerværelse? Ikke ryger. Det eneste ikke-rygerværelse ledigt den dag er med udsigt mod bjerget. Er det okay? Jeg havde håbet på et værelse med havudsigt. Desværre, men det eneste havudsigtværelse ledigt den dag er et rygerværelse. Jeg ser, er der et ikke-ryger havudsigtsværelse ledigt den 23. september? Ja, der er. Okay, vi tager den 23. september. Hvilket værelse kommer han til at bo i? En mand er ved at lave en reservation på et hotel. Hvilket værelse kommer han til at bo i? Seaside Hotel, hvad kan I hjælpe dem med? Hej, jeg vil gerne overnatte en nat fra den 22. september. Ja, så gerne. En nat fra den 22. september. Til hvor mange? 2. Skal det være et ryger- eller ikke-rygerværelse? Ikke ryger. Det eneste ikke-rygerværelse ledigt den dag er med udsigt mod bjerget. Er det okay? Jeg havde håbet på et værelse med havudsigt. Desværre, men det eneste havudsigtværelse ledigt den dag er et rygerværelse. Jeg ser, er der et ikke-ryger havudsigtsværelse ledigt den 23. september? Ja, der er. Okay, vi tager den 23. september. En kvinde taler med sin frisør. Hvordan vil hun gerne ændre sin frisyre? Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig? Hej, jeg har en reservation kl. 15 under Hansen. Ah ja, velkommen frøken Hansen. Denne vej. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Jeg vil gerne ændre min frisyre en smule. Okay, hvilken længde kunne du tænke dig? Omkring skulderlængde. Okay, hvad med pandehåret?
Behold pandehåret. Del på midten eller på siden? Til siden en smule. Hvilken side? Måske lidt til venstre fra midten. Forstået. Lad os starte med at vaske håret. Denne vej. Hvordan vil hun gerne ændre sin frisyre? En kvinde taler med sin frisør. Hvordan vil hun gerne ændre sin frisyre? Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig? Hej, jeg har en reservation kl. 15 under Hansen. Ah ja, velkommen frøken Hansen. Denne vej. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Jeg vil gerne ændre min frisyre en smule. Okay, hvilken længde kunne du tænke dig? Omkring skulderlængde. Okay, hvad med pandehåret? Behold pandehåret. Del på midten eller på siden? Til siden en smule. Hvilken side? Måske lidt til venstre fra midten. Forstået. Lad os starte med at vaske håret. Denne vej. En mandlig og en kvindelig studerende kigger på jobannoncer. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? Hey, hvad synes du om det her arbejde? Timelønnen er ret høj. Ja, lønnen ser god ud, men kunne du virkelig klare en avisrute? Selvfølgelig. Jeg er god til at cykle, men jeg er bekymret for at vågne så tidligt. Hvad med den her? Lønnen er ikke så høj, men du kan arbejde 2 eller 3 dage om ugen og starte med at arbejde om aftenen. Nå, den her. Kassedame i et supermarked. Det ville være godt at kunne arbejde efter skole. Denne her til en café kunne også være godt. Åh ja, jeg elsker det sted. Og det er på vej til skolen. Ikke dårligt, hva'? Hvilken en skal jeg søge? Hvilke 2 er det imellem? Caféen og avisruten? Ja, lønnen på avisruten er virkelig god. Okay, jeg har besluttet mig. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå tidligt op. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? En mandlig og en kvindelig studerende kigger på jobannoncer. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? Hey, hvad synes du om det her arbejde? Timelønnen er ret høj. Ja, lønnen ser god ud, men kunne du virkelig klare en avisrute? Selvfølgelig. Jeg er god til at cykle. Men jeg er bekymret for at vågne så tidligt. Hvad med den her? Lønnen er ikke så høj, men du kan arbejde 2 eller 3 dage om ugen og starte med at arbejde om aftenen. Nå, den her. Kassedame i et supermarked. Det ville være godt at kunne arbejde efter skole. Denne her til en café kunne også være godt. Åh ja, jeg elsker det sted. Og det er på vej til skolen. Ikke dårligt, hva'? Hvilken en skal jeg søge? Hvilke 2 er det imellem? Caféen og avisruten? Ja, lønnen på avisruten er virkelig god. Okay, jeg har besluttet mig. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå tidligt op. En kvinde er ved at prøve en kjole og taler med en butiksassistent. Hvilken kjole vil hun købe? Den klæder dem godt, og den passer perfekt. Ja, den passer, men jeg plejer ikke at bruge så stærke farver. Jeg er ikke vant til denne type mønster. Jeg synes, de ser fantastiske ud. Ja, stadigvæk. Det vil tage noget mod fra min side at tage den på. Hvad med denne kjole så? Mønstret er meget mere reserveret, så det vil ikke føles så prangende. Det er rigtigt. Lad mig prøve den. Ja, så gerne. Hvad synes de, frue? Denne her passer mig meget bedre end den anden. Har du en langærmet version med samme design? Ja, det har vi. Godt. Den tager jeg. Tak. Hvilken kjole vil hun købe? En kvinde er ved at prøve en kjole og taler med en butiksassistent.
Hvilken kjole vil hun købe? Den klæder dem godt, og den passer perfekt. Ja, den passer, men jeg plejer ikke at bruge så stærke farver. Jeg er ikke vant til denne type mønster. Jeg synes, de ser fantastiske ud. Ja, stadigvæk. Det vil tage noget mod fra min side at tage den på. Hvad med denne kjole så? Mønstret er meget mere reserveret, så det vil ikke føles så prangende. Det er rigtigt. Lad mig prøve den. Ja, så gerne. Hvad synes de, frue? Denne her passer mig meget bedre end den anden. Har du en langærmet version med samme design? Ja, det har vi. Godt. Den tager jeg. Tak. En virksomhedschef og hans sekretær taler i telefon. Hvilket dokument skal hans sekretær levere til salgsafdelingen? Hej, kan du gøre mig en tjeneste? Der er et dokument på mit skrivebord, og jeg har brug for, at du leverer det til salgsafdelingen. Selvfølgelig. Hvilket dokument er det? Jeg tror, at det er i den blå kuvert. Den blå kuvert? Tja, der er to blå kuverter på dit skrivebord. Nå ja, der er en rød forsegling i øverste højre hjørne af kuverten. Den med den grønne forsegling er det dokument, som vi uddeler på rekrutteringsorienteringen. Den med den røde forsegling? Okay, jeg har den. Fantastisk. Så vær venlig at levere den til salgsafdelingen inden klokken 1, og sørg for at sende den direkte til lederen. Du kender ham godt, ikke? Ja, jeg har mødt og talt med ham flere gange. Godt. Og kan du levere den anden kuvert til HR-afdelingen? Ja, selvfølgelig. Hvilket dokument skal hans sekretær levere til salgsafdelingen? En virksomhedschef og hans sekretær taler i telefon. Hvilket dokument skal hans sekretær levere til salgsafdelingen? Hej, kan du gøre mig en tjeneste? Der er et dokument på mit skrivebord, og jeg har brug for, at du leverer det til salgsafdelingen. Selvfølgelig. Hvilket dokument er det? Jeg tror, at det er i den blå kuvert. Den blå kuvert? Tja, der er to blå kuverter på dit skrivebord. Nå ja, der er en rød forsegling i øverste højre hjørne af kuverten. Den med den grønne forsegling er det dokument, som vi uddeler på rekrutteringsorienteringen. Den med den røde forsegling? Okay, jeg har den. Fantastisk. Så vær venlig at levere den til salgsafdelingen inden klokken 1, og sørg for at sende den direkte til lederen. Du kender ham godt, ikke? Ja, jeg har mødt og talt med ham flere gange. Godt. Og kan du levere den anden kuvert til HR-afdelingen? Ja, selvfølgelig. En kvinde ringer til en restaurant over telefonen. Ved hvilket bord havde hun frokost? Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg spiste frokost hos jer tidligere, og jeg tror, at jeg efterlod mit tørklæde. Du efterlod dit tørklæde ved et bord? Kan du huske, hvor du sad? Jeg vil gå hen og kigge efter det. Tja, det var bag os i restauranten. Var du i ryger- eller ikke-rygerafdelingen? Ikke-rygerområdet. Sad du ved disken eller ved et bord? Jeg sad ved et 4-personers bord. Okay, jeg tjekker det lige. Vent et øjeblik. Mange tak skal du have. Ved hvilket bord havde hun frokost? En kvinde ringer til en restaurant over telefonen. Ved hvilket bord havde hun frokost? Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg spiste frokost hos jer tidligere, og jeg tror, at jeg efterlod mit tørklæde. Du efterlod dit tørklæde ved et bord? Kan du huske, hvor du sad? Jeg vil gå hen og kigge efter det. Tja, det var bag os i restauranten. Var du i ryger- eller ikke-rygerafdelingen? Ikke-rygerområdet. Sad du ved disken eller ved et bord? Jeg sad ved et 4-personers bord. Okay, jeg tjekker det lige. Vent et øjeblik. Mange tak skal du have. En mand er på udkig efter en lejlighed. Hvilken lejlighed vælger han? Undskyld mig. Jeg leder efter en lejlighed her i området. Kan du vise mig nogle grundplaner? Bestemt. Er det til dem alene? Nej, vi er to. Min kone og jeg. Jeg har brug for en stue, soveværelse og et arbejdsværelse. Ok. Hvad med denne her? Den har to værelser plus en stue. Der kan være lidt støj dog, fordi den ligger tæt på en stor vej. Jeg forstår. Jeg plejer at arbejde hjemme, så jeg har brug for et roligt sted. Og jeg vil foretrække, at stuen var firkantet. Tja, hvad med denne her?
Den ligger lidt langt fra stationen, men i et roligt boligkvarter. Der er 2 værelser og en stue, men et af værelserne er en smule smal. Vi har ikke så mange ting, så denne kunne være god nok til os. Vi kan fremvise en anden lejlighed, som har 2 brede værelser, men den ligger meget længere væk fra stationen. Nej tak. Jeg vil gerne se nummer 2, det viste mig. Hvilken lejlighed vælger han? En mand er på udkig efter en lejlighed. Hvilken lejlighed vælger han? Undskyld mig. Jeg leder efter en lejlighed her i området. Kan du vise mig nogle grundplaner? Bestemt. Er det til dem alene? Nej, vi er 2. Min kone og jeg. Jeg har brug for en stue, soveværelse og et arbejdsværelse. Okay. Hvad med denne her? Den har 2 værelser plus en stue. Der kan være lidt støj dog, fordi den ligger tæt på en stor vej. Jeg forstår. Jeg plejer at arbejde hjemme, så jeg har brug for et roligt sted. Og jeg vil foretrække, at stuen var firkantet. Tja, hvad med denne her? Den ligger lidt langt fra stationen, men i et roligt boligkvarter. Der er 2 værelser og en stue, men et af værelserne er en smule smal. Vi har ikke så mange ting, så denne kunne være god nok til os. Vi kan fremvise en anden lejlighed, som har 2 brede værelser, men den ligger meget længere væk fra stationen. Nej tak. Jeg vil gerne se nummer 2, det viste mig. En kvinde er ved at bestille en fødselsdagskage. Hvilken kage bestiller hun? Undskyld mig. Jeg vil gerne bestille en fødselsdagskage til min datter. Ja da. Kan du fortælle mig, hvilken slags kage du leder efter? Min datter kan lide chokolade, så jeg tror, en chokoladekage er en god idé. Og kan du sætte jordbær på den? Absolut. Vi har runde og firkantede kager. Hvilken slags foretrækker du? Den runde, tak. Okay. Hvor gammel bliver din datter? Hun bliver 12. Okay. Så gør vi 12 stearinlys klar. Ønsker du at skrive en besked? Ja. Skriv tillykke med fødselsdagen. Okay. Og ønsker du det skrevet i pink? Hvis det er tilfældet, skriver vi det på en hvid plade. Ellers kan vi skrive det i hvidt på en lyserød plade. Skriv det venligst i lyserød på en hvid plade. Hvilken kage bestiller hun? En kvinde er ved at bestille en fødselsdagskage. Hvilken kage bestiller hun? Undskyld mig. Jeg vil gerne bestille en fødselsdagskage til min datter. Ja da. Kan du fortælle mig, hvilken slags kage du leder efter? Min datter kan lide chokolade, så jeg tror, en chokoladekage er en god idé. Og kan du sætte jordbær på den? Absolut. Vi har runde og firkantede kager. Hvilken slags foretrækker du? Den runde, tak. Okay. Hvor gammel bliver din datter? Hun bliver 12. Okay. Så gør vi 12 stearinlys klar. Ønsker du at skrive en besked? Ja. Skriv tillykke med fødselsdagen. Okay. Og ønsker du det skrevet i pink? Hvis det er tilfældet, skriver vi det på en hvid plade. Ellers kan vi skrive det i hvidt på en lyserød plade. Skriv det venligst i lyserød på en hvid plade. En mand og en kvinde taler om tidsplanen for deres flytning. Hvornår vil de flytte? Jeg synes, at vi skal beslutte flyttedagen og ringe til et flyttefirma. Ja, jeg var lige ved at kigge på nogle af flyttefirmaer. Jeg ønsker ikke at betale en masse penge. Enig. Dette selskab har nogle rabatter, såsom de giver 10% rabat, hvis vi bestiller mindst en måned før flyttedagen. En måned før? Så er vi nødt til at flytte efter den 15. december for at få rabatten? Ja, og der er en ekstra rabat, hvis vi bestiller det til en hverdag. En hverdag? Tja, jeg har et møde mandag formiddag, og udstillingen er tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være godt, fordi så kunne vi ordne det nye hus i løbet af weekenden. Ja. Og vent. Der står 15% rabat mandag til torsdag og 5% rabat om fredagen. Åh, hvad har du lyst til at gøre? Lad os få det så billigt som muligt. Jeg er færdig med udstillingen inden da alligevel. Hvornår vil de flytte? En mand og en kvinde taler om tidsplanen for deres flytning. Hvornår vil de flytte? Jeg synes, at vi skal beslutte flyttedagen og ringe til et flyttefirma. Ja, jeg var lige ved at kigge på nogle af flyttefirmaer.
Jeg ønsker ikke at betale en masse penge. Enig. Dette selskab har nogle rabatter, såsom de giver 10% rabat, hvis vi bestiller mindst en måned før flyttedagen. En måned før? Så er vi nødt til at flytte efter den 15. december for at få rabatten? Ja, og der er en ekstra rabat, hvis vi bestiller det til en hverdag. En hverdag? Tja, jeg har et møde mandag formiddag, og udstillingen er tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være godt, fordi så kunne vi ordne det nye hus i løbet af weekenden. Ja. Åh, vent. Der står 15% rabat mandag til torsdag og 5% rabat om fredagen. Åh, hvad har du lyst til at gøre? Lad os få det så billigt som muligt. Jeg er færdig med udstillingen inden da alligevel. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.